eller jeg vil lære jer et tyggegummikursus om, hvordan man kan puste tyggegummibobler ud. Så helt fra starten har vi købt det her Wobble Bobble tyggegummi. Jeg har spist noget af det. Så det første du skal gøre, det er simpelthen at gøre tyggegummiet helt fladt. Okay. Og så skal du lade det flade tyggegummi, altså lægge bredt her. Mm. Wow. Wow. Ja. Og så tager du din tunge på tyggegummi, presser det, tager den tilbage, og så puster du. Så kan du lave en tyggegummiboble. Det må jeg nok sige. Kan du lige gøre det en gang til? Okay. Jeg kan ikke noget. Okay. Lige en gang. Det kan du godt. Okay. Der skal tygges godt og grundigt. Undskyld ventetiden. Det er helt okay. De er spændte. Forresten kan jeg få et like på den her video. Jeg skal nok give dig et like. Okay, nu kommer. Okay, vi er klar? Mm. Wow. Wow, sejt.